Hej, velkommen til. Det her bliver den første af mange how-to videoer her hos mig på YouTube. Det er en, der bliver filmet, og så lægger jeg den ind på YouTube, og så kan I se den i ro og mag. Det er ikke en kæmpe lang video, men jeg prøver at forklare, hvordan vi laver denne her model. Det I skal bruge, det er gavl 125 eller en anden form for dej, som har de her mange lag, som man ligesom kan springe ind over. Og man skal starte med at finde ud af, hvad for et motiv vil man gerne lave. Jeg har valgt den her kanin, og sidst i videoen viser jeg lige nogle forskellige muligheder for, hvad for nogle motiver man kan bruge. Og så har jeg valgt den her farve til min ramme. Det første man gør, det er, at man tager nummer 1. Det er den, vi skal bruge til matten, altså farven på rammen. Så den lægger jeg herover. Så skal jeg bruge nummer 2 til mit motiv, så den tager jeg her og lægger herover. Så skal jeg springe 3'eren over, og så skal jeg have 4 til min farve og 5 til mit motiv. Sådan der. Så skal jeg springe 6 over og tage 7 til min farve eller min matte, rammen, og nummer 8 til mit billede. Så gør jeg det, at jeg lige lægger jeg bruger det her for tree scoops, den lægger jeg lige op, sådan så jeg har nogenlunde styr på de her rammer. Man kan sagtens tage dem en efter en og simpelthen bare skære en ud. Men fordi det her skulle gerne være en kort video, så skærer jeg lige alle sammen ud på en gang. Det man helst skal kigge efter her, fordi det kan jeg se faktisk nu, det er, at vi skærer hul i ørerne. Så jeg løfter lige den aller yderste her helt op, så den ligger oppe i toppen. Og så flytter jeg de 2 inderste, så de kommer til at ligge i nogenlunde, og det siger jeg, fordi det kan man ikke helt ramme, afstand fra hinanden. Så sætter jeg tapen på, som så holder min dice, og man skal lige være lidt ops. Så går jeg herover og skærer dem ud, så jeg kommer lige tilbage om et øjeblik. Så den yderste, den smider jeg væk. Og så gør jeg lige det samme på min farve herovre. Jeg lægger dem op, sådan så de passer i nogenlunde afstand med hinanden. Og lige prøve at se, om det kan blive nogenlunde lige. Det var da utroligt, som jeg ryster. Sådan der. Og den her tape, den er jo rigtig god til bare lige at støtte. Og den kommer ikke til at ødelægge papiret, når man piller det af, så det er jo mega lækkert lige at få lidt hjælp. Så lægger jeg den lige skævt op i min maskine, og så kører jeg den ud også. Der var en, der havde lagt sig lidt skævt, kan jeg se, den skal vi lige have rettet. De må godt ligge en lille smule skævt, men de skal helst ikke ligge meget skævt, når vi kører dem igennem. Fordi vi skal helst have samme afstand hele vejen rundt. Jeg er spændt på, om den kommer til at ligge meget skævt, men det ser vi lige på. Så må jeg jo lave en ny video, hvis den her den ikke er god nok. Så den yderste, den smider vi væk. Og så har vi de inderste. Så lægger jeg altid, fordi jeg laver altid flere, når jeg sidder med de her, så jeg lægger dem i 2 bunker, og så kan man jo bruge dem igen og igen igennem mange kort. Jeg tager en ganske almindelig base, så tager jeg den første ramme og kommer lim på. Og der skal jo ikke sindssygt meget lim på, og jeg kan se, at den her den har skubbet sig, så jeg håber, at vi med hjælp af den pynt, der kommer på, lige kan rette.
Så vi sætter den, så der er luft rundt om. Det passer jo helt perfekt, kan I se, til sådan et A6-kort. Sådan der. Så plejer jeg at tage en eller anden rest af noget papir og lige sætte på. Fordi at når man sætter de her lag på, så kan det godt give sådan lidt bølgegang. Så jeg tager sådan lige det, jeg har af rester, klipper det lidt til, kommer lidt lim på, og så fylder jeg sådan nogenlunde ud her. Det bliver ikke fyldt helt ud. Og der skal man bare være ops på, at man ikke tager en farve, man kan se igennem, fordi det vil være lidt dumt. Så har jeg vores første kaninramme her, så den skal sidde her på ydersiden, og der kan I se, at den har også været skæv, så vi håber lige, at vi kan rette lidt op på det her skævhed. Men ellers så tager man bare en ramme ad gangen og skærer ud, i stedet for, som jeg laver 3 på en gang. Men jeg har altså skåret rigtig mange af de her kort. Det er et af mine yndlingsmodeller, når man har sådan et fint motiv her, som man bare synes er mega synd, at man skal sidde og skære i, jamen så her bliver det faktisk et mega lækkert kort. Fordi det er faktisk motivet, der popper endnu mere op, ved den lige får den her ramme. Så sætter jeg rammen på her, så der er lige meget luft i top og bund. Og der kan I se, at man kan lige ane rammen her, så jeg er nødt til lige at hive den her lidt op, for lige at dække. Men I sætter den, så der er lige meget luft. Jeg skal bare have dækket det hul, jeg fik lavet heroppe. Det var lige en fejl 40. Sådan der. Fordi I kan se, der er jo mindre luft her, end der er hernede, så den skulle have været en lille smule længere nede, men det sker der ikke noget ved. Så det kan I altså også, hvis I får lavet sådan en lille fejl 40, så kan I bare rykke den lidt. Der er jo ikke nogen, der ved, om den skulle sidde nøjagtigt lige. Så sætter jeg den næste med den her millimeter mellemrum imellem, sådan så vi får den her matte. Og så skal vi have den sidste matte på. Husk, og hvis I ligesom mig har en forside og en bagside, fordi den her den er glat, og herom har vi struktur, så lige sæt den rigtig på. Så skal jeg nogenlunde ramme, ligesom vi gjorde før, så jeg har lige meget luft hele vejen rundt. Det har vi der. Og så skal den lige ned og fange det stykke, vi har sat på nede i, for at den ikke bliver sådan en lidt bølget. Og så skal vi bare have vores kanin på. Så lidt lim på her. Og nu er det jo sidste stykke, så der må man godt komme lim på, uden at det bliver voldsomt. Så sætter vi den på her. Og det her kunne man jo bruge til et fødselsdagskort, eller man kunne bruge det til påske, eller hvad man synes, der kunne være sjovt. Nu har jeg valgt en farve, hvor jeg tænker, den kan bruges til alt. Og så har man altså sådan en skøn kort, som den her. Så I får lige lov at tage, jer der vil have en klik. Sådan der. Kan I have en rigtig god dag. Vi ses snart igen. Hej.